Hej, mit navn er Magnus Vinjeborg. Jeg er 21 år og læser til automatiktekniker her på EUC Syd Sønderborg. Som automatiktekniker lærer vi om automatiserede systemer, robotsystemer og hvordan man generelt kan lære at gøre specielt produktion mere automatisk og på den måde effektivisere måden man producerer på og få det til at gøre hurtigere. Jeg har netop valgt den her uddannelse, fordi at jeg gerne vil lave noget mere med hænderne i stedet for bare at sidde bag en computer hele dagen. Og gerne ville komme lidt tættere på håndværket selv. Og så har jeg hørt fra rigtig mange, der er kendt til uddannelsen, at hvis man skulle læse automatiktekniker, så gjorde man det på EUC Syd. Vi lærer på grundforløb mange basale grundelementer, som ligesom er med til at styrke vores teoretiske forståelse for faget, hvor vi så senere kan bygge alle de praktiske og mere erhvervsspecifikke metoder på. Jeg regner med at skulle arbejde som automatiktekniker, i hvert fald i et par år, men har en plan om, at jeg senere skal læse til ingeniør inden for samme fag, så det bliver noget civilingeniør i automatisation.